to see you cry. You don't have to feel this emptiness. She said, I love you till the day that I die. Well, maybe she's right. Cause I don't wanna feel like I'm not me. And to be honest, I don't even know why I let myself get down in the first place. To get yourself to sleep and dream a dream of you and I. There's no need to keep an open eye. I promise I'm the one for you. Just let me hold you in these arms tonight. I'm lucky to be me. You can see it in my face. Back when I fucked my shit up too many times, why would I let myself get down in the first place? Hallo? Undskyld. Hallo? Malte? Hej. Hej. Hey Malte. Hej. Hvad så? Hvad så? Kan du huske mig? Det er Noah. Noah fra, fra børnehaven. Ja, hvad siger du til, vi finder en dag? Ja. Hvad siger du til i morgen? Det lyder godt. Jeg er lidt travlt, så ja. Jeg bliver lige nødt til at gå. Okay, fint nok. Vi ses. Hej. Ja. Hallo? Hej, det er politiet. Snakker jeg med en Malte Rasmussen? Ja, det gør. Okay, det var angående Noah Gunnar Mathisen. Er det en, du kender? Ja. Okay, det var godt. Han er desværre blevet myrdet her i morges. Og du var den sidste, der skrev med ham over telefonen. Jeg vil bare høre, om du ved, om hvad der skete der. Hallo? Hallo, er du der stadig? Malte? Hey Malte! Hej! Noah? Hvad så? Er du okay? Ja. Hvad mener du? Ej, det er lige meget. Nå, okay. Hvad er det der? Nå, det er bare med duer. Nå, men skal vi finde en dag? Ja, lad os gøre det i morgen. Jo, klart. Hvad hedder det? Jeg skal smutte noget, så... Ses. Yes. Det er bare i morgen. Yes.
Hej Nora. Hej Malte. Kan du huske? Du har sikkert travlt, men skal vi ikke bare mødes i morgen? Jo, jo. Vi ses. Ja, vi ses. Du skal ikke være herinde. Åh, oh, for sent. Fuck it, du! Hej, Nora! Hej, Malte! Kan du huske mig? Nora, hvad har du været død i? Hvad mener du? Du skal snart dø. Ja, okay. Jeg mener, du skal snart dø. Ja, klart. Præcis, jeg er travlt. Det lyder også lidt... Ja, Nora! Det gør det. Åh, mand. Fuck. Okay, Nora, nu skal du høre her. Det lyder lidt underligt, men jeg har fundet et ur, og hver gang jeg trykker på det, så spoler jeg tiden tilbage. Og jeg kan bevise det ved, at om cirka 3 sekunder, så er der en mand, der går forbi derovre. 3, 2, 1, nu. Okay, don't freak out, vel? Men det er fordi, at du skal dø lige om lidt. Og men jeg har måske en plan. Something bad is about to happen to me. I don't know what, but I feel it coming. Hello? I just hope she don't wanna leave me. Don't you give me up, please. Don't give up on me. I belong with you. Only you, babe. Only you, my girl. Only you, babe. Only you, darling. Only you, babe. Only you, my girl. Only you, babe. Only you, darling. Only you. Something bad is about to happen to me. Why I feel this way, I don't know, maybe. I think of her so much, it drives me crazy. I just